den skal være fri. Og så dårligt spiller. Det er nødt til at springe lidt i det. Nå ja, så går de i gang med sådan nogle ceremonier og sådan noget. Men det er ikke kun for børn, når de skal blive til voksne. Det er også for fædre og mor, de skal få frem til en højere status i samfundet. Og så synger de igen. De synger nej. Og det betyder... Hvorfor fører vi hen i den her kedsommelige position? Nej. Så skal Morten ud til Torben. Så udvælger de ældste... Altså et sted, hvor de skal udføre operationer og sådan noget. Så bliver der spredt lidt kohud ud, de skal sidde på. Med spredt ben, og så kommer deres fader, og bliver flettet med benene for at holde dem på plads, og så tager han på skulderen, sådan, så de ikke kan rykke sig lidt tosset. Og så begynder de ellers og så får de sådan noget, så er der sådan noget vand, der står i en krukke med en økse i, og det kalder de øksevand. Og så får de kørt det der vand på de kvindelige kønsorganer. For det der ikke noget renses sådan et eller andet. Og så går de i gang med at skære og syge og ja, sådan lidt. Og så synger de igen. Hvor børn er modige. Ejo. Det er så hurra. Var der nogen, der græd? Der var ingen, der græd. Ejo. Og så skal de have et helt stift blik i øjnene, fordi det viser, at de ikke har nogen frygt eller skam og sådan noget. De børn der, eller piger.